fortælle dem, hvorfor de gør det. En anden ting er også, at vi bruger også meget hinanden i forretningen. Er vi i tvivl om noget, eller prøv lige at kigge her, eller se her, eller et eller andet, så vi bruger hinanden meget. Der er ikke nogen, jeg kan godt spørge en elev om noget, det er meget. Og vi bruger, assistenterne bruger også hinanden meget. Det skal vi også huske, det er professionelt, når I står over for jeres kunder i team, og siger, at de skal altså have det bedste med jer herfra. Så, nå, vi går hen. Hvad synes du, det er? Jamen, det var så opmærksomhed. Lars, jeg er kedelig. Hvor lang tid? Jeg vil gerne prøve at tage noget, jeg vil gerne kan løfte. Gøre en trænger, så skal jeg se, det er så skidt. Prøv at hvad starter den charme? Hvad er det der? Fyndtøj, hvad gør den? Ja. Hvad er det, hun starter, hvad gør ved det? Det kan jeg godt. Eller 60 side. Ja, meget seriøst. Det er over 10 år. Nej. Det er noget med, der har det. Det flytter ikke noget, vel? Ja? Og så er der jo så dem, som stadigvæk undrede sig over, hvad det var, der skete. Hvad var det, kunne det ske? Ja, jeg er ikke med. Jeg har ikke talt på det, men vi mistede nok 300 kolleger sidste år. Og vi mistede nok også 300 kolleger året inden. Og vi mistede 200 kolleger året inden. Sådan er verden lige nu. Så hvis man vil være en af de grønne salonger, ikke grøn i jeres forstand, men grøn til dem, der rent faktisk får tingene til at ske. Det er et spørgsmål om det, der foregår her. Rigtig meget om, hvad der foregår her. Det er et valg, vi træffer. Og så min yndlingsslide. Jeg er jo frisør. Og derfor er jeg jo ikke sælger. Så det kan jeg ikke finde ud af. Så hun starter med at sige til sig selv, når hun går ind over dørtasken ude i bagdøren, nu skal jeg på arbejde, og jeg kan jo bare ikke finde ud af det der med salg. Så nej, hvor er det svært. Og for det næste skridt, der bliver det endnu sværere. Og til sidst så kommer hun ind i salongen, og så er det simpelthen så svært, at det bliver svært. De selvopfyldende, de går helt af sig selv. Fordi de foregår herinde i malhørene. Det handler om at sige til sig selv, når man kommer ind og hører, yes! I dag skal jeg på arbejde. Og nu kommer der nogle rigtige kunder. De sætter sig frivilligt ned i stolen. Ikke også? Og så er der mulighed for at rulle hele værdien ud inden for jeres fag og tale om det, I rent faktisk ved noget om. Og så snakker jeg med om, at I ved noget om, fordi jeg er frisør.